I dag skal vi forklare, hvordan en algoritme fungerer på sociale medier, og vi bruger TikTok som eksempel. Du har måske bemærket, at de videoer, der vises på din TikTok-feed, tilpasser sig dine interesser. Men hvordan gør den det? Det er her, algoritmen kommer ind i billedet. Men hvem laver algoritmer, og hvordan udvikles de? Algoritmer bliver skabt af softwareingeniører og dataforskere, der arbejder med kunstig intelligens og maskinlæring. Når en virksomhed som TikTok eller YouTube udvikler en algoritme, bruger de enorme mængder data til at forstå, hvordan brugerne interagerer med indhold. Derefter skriver programmører komplekse kodeinstruktioner, der hjælper algoritmen med at forudsige, hvad brugerne vil kunne lide. Algoritmer testes og opdateres konstant for at gøre dem mere præcise og sikre, at de holder brugerne engageret. TikToks algoritme for eksempel bruger maskinlæring, hvor systemet selv lærer af brugerens adfærd og forbedrer sine anbefalinger over tid. Algoritmer på sociale medier er systemer, der analyserer, hvad vi ser og interagerer med, og bruger disse data til at vise os mere af det, vi kan lide. Men hvad er en algoritme egentlig? Kort sagt er en algoritme en række regler eller instruktioner, der bruges til at løse et problem. På sociale medier betyder det, at algoritmen kigger på din aktivitet og bestemmer, hvilket indhold du sandsynligvis vil finde interessant. TikTok for eksempel bruger en algoritme til at vælge, hvilke videoer du ser på din For You-side. Lad os tage et konkret eksempel. Når du åbner TikTok og begynder at scrolle gennem videoer, registrerer algoritmen, hvad du ser på og hvordan du reagerer. Den kigger på, hvilke videoer du ser helt til slut, hvilke du liker og hvilke du kommenterer på. Jo mere du engagerer dig med en bestemt type indhold, desto flere af den type videoer vil algoritmen vise dig fremover. Se her. Når jeg liker en video om madlavning, lærer algoritmen, at jeg skal interesseret i madlavning. Den vil derefter begynde at vise mig flere videoer, der handler om opskrifter og køkkenaktiviteter. Efterhånden som du interagerer med flere videoer, bliver TikToks algoritme klogere på, hvad du kan lide. Hvis du liker en video om madlavning, kan du begynde at se flere videoer om mad, sunde opskrifter eller endda anmeldelser af køkkenudstyr. Algoritmen lærer af dine interaktioner og forsøger at give dig et mere personligt feed, der matcher dine interesser. Her kan du se, hvordan feedet ændrer sig. Før var det fyldt med forskellige emner, men nu er det klart, at algoritmen viser mig mere madrelateret indhold, fordi den ved, det interesserer mig. Algoritmen tager også højde for, hvad andre brugere har interageret med. Hvis mange mennesker har liket eller kommenteret på en video, vil algoritmen måske tro, at du også vil finde den interessant, og den vil vise dig den. Det er derfor, du nogle gange ser videoer, der er populære eller trendende, selvom du ikke har interageret med dem før. Så her kan vi se, at en populær video, der har fået mange likes, også er blevet anbefalet til mig, selvom det ikke er det emne, jeg har engageret mig med før. Så hvad betyder det for os som brugere? På den ene side gør algoritmerne vores oplevelse mere personlig. Vi får det indhold, vi bedst kan lide, og det kan være både underholdende og lærerigt. På den anden side kan det føre til, at vi kun ser bestemte typer videoer, og det kan skabe en boble, hvor vi kun ser det, vi allerede er enige i eller interesseret i. Så næste gang du scroller gennem din TikTok-feed, kan du tænke på, hvordan algoritmen arbejder bag kulisserne for at vise dig netop det indhold, du engagerer dig med. Algoritmer er et kraftfuldt værktøj, der hjælper med at gøre vores online-oplevelse mere relevant. Men det er også vigtigt at være opmærksom på, hvordan de former det, vi ser. Husk, at jo mere du engagerer dig med bestemte typer indhold, desto mere vil algoritmen vise dig af det. Algoritmerne påvirker ikke kun, hvad vi ser på sociale medier, men også, hvordan vi bruger dem. Da algoritmerne viser os mere af det, vi allerede er interesseret i, kan det få os til at tilbringe længere tid på platformen og opdage mere indhold, vi synes er spændende. Men det kan også skabe en udfordring, hvor vi bliver fanget i en boble, hvor vi kun ser indhold, der bekræfter vores egne præferencer og synspunkter. Dette betyder, at du måske aldrig bliver præsenteret for emner eller idéer, som ligger uden for din komfortzone. Algoritmerne forsøger at holde dig engageret, men de kan samtidig reducere din opdagelse af nye og diverse perspektiver. Algoritmer har utvivlsomt ændret,
hvordan vi bruger sociale medier. De hjælper os med at finde indhold, vi elsker, og skaber en mere personlig brugeroplevelse. Men de skaber også udfordringer, som vi bør være opmærksomme på. Ved at forstå, hvordan algoritmer arbejder, kan vi bruge som det mere bevidst og sikre, at vi stadig opdager nye perspektiver og indhold, der kan udfordre vores tanker og interesser. Så næste gang du scroller gennem dit feed, kan du tænke på, hvordan algoritmen har formet det, du ser. Husk, at du har magten til at påvirke din oplevelse. Jo mere du engagerer dig med, desto mere af det vil algoritmen vise dig.